spises, og det er nu! Monty, prøv Monty! Det er polio i denne weekend, og de skal ud og gå i en mørk skov. Der kan du nemt spise dem. Joachim! Til hvordan man fanger små, ildelugtende hæftebørn. Man har en god plan. Jeg har en god plan. Man går ud i skoven. Og så smider man en masse små Oreo-kiks ude i skoven. Så sætter man sædler op rundt omkring. Så vismanden fra Uga Buga Løse er i skoven. Kom og besøg ham. Kun i dag. Halv pris. Og når så de her to små efterer kommer, så har jeg jo en god plan. Så hænger jeg en stor palme og højere op i træ. Og så når Frida og Engel kommer, så fælder en lille smut. Og så bliver de til FDF-mos. Ja, og så prøver jeg FDF-mosen ind mellem Oreo-kiksene. Og så Oreo. Namme. Så er der FDF-mos-kiks til Monty. Fantastisk plan. Det har kanten. Ja. Nu skal jeg ligesom, jeg kan finde det. Hvor er de ting, jeg skal bruge? Rode. Larm, Troels. Rode. Larme. Der er også en kant. Larme. Vik. Så ser man lige mig. En lille vik mus, som bor ude i skoven. Okay. Vik. Skal jeg sige det? Ja, ellers får du ikke de gulerødder igen. Okay? Vik. Køkken hos Kvik. Vik. Ja, jeg er jo gået hen og blevet en sponsormus. Så jeg må nok hellere løbe afsted nu. Vik. Jeg tror faktisk, jeg har tabt alle de ting, jeg skal bruge. Men det... Det kunne Nej, jo. Det var en forkert. Ja. Så er Monty klar til at sætte sin meget farlige fælde op. Ja. Først, så skal jeg have min Oreo-kiks. Har jeg tabt nogle Oreo-kiks derovre? Deroppe bagved. Trailer, måske.
Hvad sker der? Jo, Kiks. Jo, Kiks. Det var lokkemaden. Og så skal jeg skal lige have fat i mine papirer. Fordi nu skal jeg sætte nogle sedler op. Har jeg nogle sedler? Ja, de der. Det er fint, det er dem. Pst. Så. Det er min private Bonnie. Så skal Martin lige sætte sedler op. Ismand kommer på besøg. Duk. Så, jeg skal lige bruge en til højde. Nej, ja, du holder. Så bruger jeg lige dig som... Bang! Ja, det gør, så bliver du stolte der. Så der, hvor jeg har dig. Det var ikke bang. Så, dum. Den har jeg dog ikke tabt. Denne her dejlige pande skal jeg hænge op i et træ. Og der er vist okay. Nej, der! Ja, nu, jeg tror jeg, hvordan kommer jeg nu derop? Måske jeg skal bruge en sti. Ja, Monty, det er fordi, landsholdschefen kunne altså ikke komme med på UIO, men nej, her har vi i hvert fald en sti. Ja! Nej, det er næstbedste. Kom, og så ja. Det er spændende. Jeg siger, det er ikke stor nok til Monty. Montys ego fylder for meget. Det var det her ikke. Så. Monty arbejder faktisk på at lave en ordentlig plan. Hvor blev du så her? Jeg er helt snor på det. Der. Monty kan ikke arbejde under disse forhold. Så jeg tror, jeg skal have tillid til. Fantastisk. Det er også sgu fint. Min. Jeg glæder mig meget til, at jeg snart med. Hvor er den her pind henne? Hvorfor siger du? Er nu? Ja, det fungerer. Er I styr på det? Jeg står for noget blødt. Det var en kunstnerhånd. Så, nu er det Monty her. Den kører. Det er fint. Så jeg lige skal binde den fast hernede. Den der. Ja, derinde. Det er fint. Så, bare lige. Til. Så, ingen ser noget. Kom, det skal gå stærkt det her. Vi har jo ikke så det slemt. Så, det er Monty, der laver fælder her i vores. Jeg ved, hvordan sådan noget skal bindes. Ja. Så tror jeg bare, jeg kan sætte mig ned og vente, til der kommer nogle børn forbi. Amen. Hey! Kan du vise ud med dig, din møgkænding? Kaniner, jeg hader dem. Nej!
Stakkels Montis hoved. Så en lille fugl, som bliver sponset af hovedpinepillerne. Treo. Hip, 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 hip. Ondt i kasketten. Så er Treo på pletten. Hip, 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 hip. Ja. Det er lige spisboldgade, det der. Mere sponsor. Au, mit hoved. Altså Frida, nu er vi bare langt ude i den store skov. Jeg ved ikke rigtigt hvor. Tror du ikke? Altså, jeg vil gerne tilbage til Jomsborg. Hvis vi nu følger det der... Nej. Det er dejligt, der er jo. Ja, jeg kan godt jo. Das war ein sehr schön Pipas. Det står her selv. Ja. Det står der med selv. Bukker, mand. Tror du, det er ham derovre, Frida? Han kunne godt ligne en Bukker, mand, hva'? Så vi går over til ham og sætter os lidt ned. Ja, vi går over til ham og sætter os ned. Det gør på en eller anden mærkelig måde meget rundt for Monty. Det er hårdt for Monty. Hey, Bukker, mand, er det dig, der er Bukker, mand? Jeg tror, Ida, jeg tror måske, han har fået den her kæmpe store palme lige i hovedet, det stakkels mand. Nej, hey, hvis han nu har fået det, kan du huske den gang med Markus, lillebror? Ja, så giver jeg bare et ordentligt godt oven i hovedet igen, så virker det hele. Ja, det er en god idé, Frida, det er en god idé. Så slår jeg ham, alt hvad jeg kan lige ordentligt. Hey, Lisbeth, ein Berliner und hast ein sehr schöne Kanine. Frida, Schönes Freunde. Frida, slå lige igen. Slå lige igen. Ein Experience? Nej. Where am I? This is Syria. No. This is Sirius. Altså, Frida, jeg tror, jeg skal hjælpe dig. The ice is melting at the pools. Frida, han er jo gået helt for forstand. Jeg tror, han skal have en til. Ja, vi prøver en til. Vi får sgu lige en til. Mit egen start. Hey, Bukker, mand. Har du det meget bedre nu i navnet? Bukker, mand. Hvordan kommer vi til Jomsborg? Der er det der Ojo, jeg vil altså gerne hjem. Der skulle vise os vej til Jomsborg. Ja, Ojo, du finder til Ojo, Bukker, mand. Ojo, spikke. Nej. Frida, det er nok noget bedre med Bukker. Bukker. Hast du mit den Schuh gedacht? Ved du hvad, Frida? Jeg ved det ikke, Ida. Jeg tror, vi er nødt til at følge ham på den gale anstand. Hvordan kommer vi tilbage til Jomsborg? Det ved jeg ikke. Men vi skal jo kunne give det der første hjælp. Han er altså lidt tung, ham der Bukker, mand. Det er synd for ham, hva'? Han skulle måske på det der slanke. Den skrue, jeg har haft. Mit snifår. Hey, hvor er du bare tung og fed.